Hvad formålet med den øvelse, de er i gang med lige nu, er dels at skabe noget aktivitet i klasserummet, og så handler det egentlig om at få noget kommunikation i gang, og det de er i gang med, det er at finde ud af, hvem er jeg? Den hedder, who am I? Så de skal i al sin enkelhed gætte, hvad det er for en person, der hænger på ryggen. Ja.